Velkommen til denne introduktion i, hvorledes man bruger Apotel Wallboard. Det er altså her, hvor man kan se, hvor mange kald der er i køen, der ringer ind til apoteket, hvor mange der venter, hvor lang tid de har taget kald, hvor mange man har mistet osv. For at komme ind og se køen, så skal man starte med at få et brugernavn og et password. Og man skriver her til Pharmakon, eller ringer til Allan eller mig, og så får man tilsendt sit brugernavn og password. Og man får selvfølgelig et brugernavn og et password her, og så får man to urler. Den ene, det er adgang til rapporter, som der bliver omhandlet i en anden lektion, og så er det adgang til Wallboard, hvor urlen den står hernede. Så den kopierer man ud af sin e-mail, lige markerer den, og så Ctrl-C, og så går man ind i sin browser, og så trykker man den her. Inden man går på siden her, så skal man sørge for at have været inde hos Microsoft og se på det produkt, der hedder Silverlight. Det er gratis, og det downloader man fra Microsoft af her, www.microsoft.com/Silverlight. Når man kommer herind, så kan man så downloade programmet. Programmet det kræves altså for, at man kan se det her Wallboard. Men når man har gjort det, så skal man så sagt urlen ind her i sin browser og taster Enter, og så logger man ind med de brugernavn og den kode, man har fået angivet. Sådan der. Hvis man har flere køer, det er der nogle apoteker, der har helt op til 3 køer, så kan man vælge sin kø her, hvad man ser for en, og hernede, der vælger man så sprog, og jeg vælger selvfølgelig dansk, og man kan sætte en husk mig, den her, hvis man vil logges på uden problemer næste gang. Så jeg logger på her, og så kan man se her, at her der ligger den her Wallboard, og starter fra toppen af, så man ser, at det er køen, og der er 0, der venter, og der er 0, der bliver serviceret, hvad vi kan se, hvad gennemsnitstiden er, og hvor mange opkald der har været, og hvor mange besvarede opkald der har været, og hvor mange ubesvarede der har været, og hvad den samlede taletid har været. Den her kø, den skal man beslutte sig for, og det kan man bare sige til os, skal den nulstilles en gang om dagen, eller skal den nulstilles en gang om ugen. Det er de to muligheder, der er for at få nulstillet sin statistik, så de her tal, de vil altså blive vist for hele ugen, eller for hele dagen, hvad man vil have. Jeg vil sige, det normale er vel, at folk de har per dag. Man kan gå ind i reporter bagefter, og så kan man jo se alle de her statistikker med, hvor lang tid folk de har ventet den slags. Der skal jeg altså se den anden lektion, den der hedder, hvordan man laver rapporter i Apotel. Sådan, og vi prøver lige at se, hvordan det så ud. Jeg ringer ind til vores testapotek. Her der ringer så telefonen, som er på vej ind, og jeg kan tage den, sådan, og så taler jeg nu sammen med den her telefon, som ringer ind, og det kan vi se opkald, der bliver serviceret ind nu. Hvis jeg så ringer ind fra en tredje telefon, fra denne her telefon, så vil man kunne se, at den så kommer ind i køen her om et øjeblik. Jeg skal lige, hvad den siger. Sådan, taster 2, ligesom før. Sådan. Og så kommer den ind i køen, og så kan man se nu om et øjeblik, at der er et ventende opkald. Og den vil skifte farve, alt efter hvor mange der er. Hvis man trykker F11, så kan man jo få, jeg kan lige lægge på her alle de her telefoner, sådan der. Hvis man trykker F11, så kan man få skærmen op i fuld skærm her, sådan her, F11, sådan. Det kan man ikke se nu på skærmen her, men på min skærm, der fylder det her billede så det hele. Det er jo så netop sådan et billede, man kan sætte op hen ved telefonen, så man kan se, om der er flere, der eventuelt skal melde sig ind i køen, så der er flere, der kan være med til at betjene opkaldet til apoteket. Det var det, der var omkring Wallboard.